og jeg lugter af den selv. Og håndskab! Sætte en gitter. Lød lort, og det er bare det rene i på. Håndskab! Men jeg så stor. Så stor. Men vil du ikke? Vi der går lige ned på Jeg vil faktisk vise det mest modhavseskærm. Jeg bliver altså. Nej, nu kommer du til at slappe lidt af, August. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Det tør du lige af. Og hvis ikke det kommer af, så siger du, du har lavet en sort plet på. Hvordan tør jeg af? På med det her. Pauseskærm. Du skal nok vide til. Har I forstået det? Pauseskærm. Så vil du tør af. Prøv at fugle. Gør lige lidt godt på her. Prøv igen. Pauseskærm. Mig med Skal I ikke bruge stolen, drenge? Nej, det var heller Så sætter vi den herhen. Vi vil ikke bruge den. Nej, så sætter vi den derinde, i stedet for at I står og vælter den. Nu er det tørt og tørt. Og nu skal jeg vise jer noget mobilt. Pauseskærm. Nej. Hænderne op eller bukserne ned, eller jeg skyder dig i. Okay. Og så bukserne ned. Jeg skal så gøre helt bukserne ned. Okay. Nej, I skal ikke stå her til bukserne. Det skal I altså ikke. Så I komme med fængsler. Godt. Det er godt til dig. Det her, det er en helt mobil en. Det er det ægte gevær. Det kan være, man skal købe, hvis man skal ud og skyde. Så kan man købe sådan en. Tak, så skærm. Gå lige væk. Godt. Og den her er pauseskærmen. Når I er nok, det er jo selvfølgelig den store machine gun. Og pauseskærmen. Den kan faktisk dræbe en på et skud, selvom man ikke tror det. Og den her, det er faktisk jægergeværet. Verdens bedste jægergevær har jeg. Og pauseskærmen! Har jeg her, verdens bedste jægergevær. Og pauseskærmen skal man også købe, når man går ud på butikkerne! Så har jeg også verdens bedste terroristgevær, eller hvad man skal sige, og sige til. Så det her, det er det, I skal købe, hvis det er. Starter lige med at vise den her skud. Det siger bare pauseskærm! Pauseskærm! Og ja, mand. Det er hovedet. Sådan. Så har jeg vist det spang. Og nu vil jeg vise det her spang. Ui, det skal ikke plappes. Godt. Så er det blevet skruet af nogle gange. Men ved I hvad det også kan? Det er nemlig så smart. Og så kan man lige gøre sådan her. Og så har man patronerne. Så sætter man lige en patron i her. Så sætter man en patron i. Så sætter man den i igen.
skyde, hvis man skulle det. Jeg skød jo ikke, det har jeg nok fattet, men sådan er det altså. Ja. House girl, publish girl. Ja. Og det sidste slutter jeg med et bang, hvis I får det med. Det tror jeg ikke, I gør, men det gør I måske, men